Det, der foregår her i dag i Odense, det er jo, at vi afholder international 5G-dag. Det er tredje gang, at der er Stop 5G International Dag. Bak op, jeg kommer støt, vi kæmper for dig. Vi skal kræve de svar, som vi sejler rundt i her. Jeg kan godt forstå, hvis der er mange af jer, der tænker, jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår det hele. Så er jeg helt med jer, og jeg er ingeniør, og jeg er endda arbejdet med nogle af de her teknologier.